Der var engang, hvor jordponier, pegasusser og enhjørninger levede i harmoni. Hvorfor er vi ikke venner længere? En skønne dag finder vi svaret. Hvad i? Hej, ny ven! Enhjørningen, kom! Leger I alle sammen gemmeleg? Du er fundet! Ja, og det er enhjørning! Skønhjørning! Min søn er i sikkerhed nu, frue. Det er ikke mit barn! Det var så lidt! Jeg vil have dig væk herfra! Kan du få den her til at svæve? Gør det her. Tada! Har du slet ingen magi? Altså, faktisk, så puff, forsvandt det bare. Hej. Hej. Au. Izzy, vi skal til Zephyr Heights. Til Pegasusbyen? Vi må finde ud af, hvad der skete med din magi, så du kan få den igen. Men Pegasuserne er nogle slubberter. En jordpony? Okay, der bliver den her dag lige meget mere interessant. Jeg skal bruge glimmer. Masser af glimmer. Ja, en makeover. Jeg elsker en god makeover. Vidunderlig. Kom så, alle sammen. Yeah! Kom med. Det er en ultimativ udfordring. Jeg spiller ikke. Jeg vinder. Store ord fra en lille pony. Jeg faktisk ikke laver en gennemsnittet. Mange tak, mange tak. Og ingen billeder. Okay, så et.